Sådan man hækker du gerne op til en minut. Mand, mand! Sådan man! Vis, vis du gerne. Mand, sådan man! Sådan man! Mand, hvor er det, du er? Mand! Hvor er det, du er? Mand, jeg har det, please. Sådan man! Sådan man! Sonam ben. Bak ben. Daha şey. Ha? Jo aage bhaga wahi hai na. Alia ma'am, make sure you do not please. Alia ma'am.